Når I er klar til at få fiber, står vi klar til at hjælpe jer godt fra start. Sammen finder vi ud af, hvad der er muligt på jeres adresse, og hvilken løsning, der passer jer bedst. Hvad enten I skal have fiber til kontoret eller hjemmearbejdspladsen, eller om I skal kobles på en allerede etableret fiberforbindelse, eller har gravet fiber på jeres adresse. Vi kobler dygtige, lokale fiberspecialister på jer, som hjælper jer gennem hele processen. Fra opsætning af fiberboks til tilslutning af jeres udstyr. Vi siger først farvel, når forbindelsen spiller, og opstår der spørgsmål, ringer I bare til os. Vi glæder os til at hjælpe jer og sikre, at I kommer på lynhurtigt, stabilt og driftssikkert internet via TDC Erhverv Fiber.